De har snakket så meget om, at det her nummer skulle gå lidt hurtigt. Gå lidt hurtigere, mener jeg. Og så kommer jeg måske nok til at løbe lidt på den, så det kan det gå. Ja. Hvad var det, jeg ville sige med det? Det var jo at nummeret hedder Pengekværn Kværner, og jeg er selvfølgelig en Rune Sekide-tekst, eller ikke. Det er ikke spurgt selvfølgelig, men det er det, ja. Okay. Det er faktisk vores sidste nummer nu. Det var så grådigt koldt. Det var så grådigt koldt for en lille pige med engangslejder. Den trækker lige ved kassen. Hun smiler til masken. Tørklædet det varme, men kassen det larm. Det var så grådigt koldt, den lille pige med engangslejder. Hun sidder ved kassen og smiler til masken. Der er tilbud på frosne kylling. Vi vil så gerne have, du bliver lidt længere. Hendes bitte små hænder er næsten døde af kulde. Men nytårskunderne har kurvene fulde. Se den lille pige, hun er en fejler. Det kunne gøre så godt, en engangslejder. Knipse i, hvor den sprudler, hvor den brænder den ild med varme klare lurer. Hun synes, hun sad ved en stor kakkelovn. Ilden brændte som en sil, som solen før. Hun ville varme sig, lejderen forvarme sig. Ingen vidste, hvor smukt det var. Hvor smukt det var, hvor smukt det var, det hun fik at se. Perle hører sent i lille skjuler ned til 24,5. Tørnstativ med aluvind til 49,5. 3 stykker sensitiv rørlarm nedsat 89,5. Neutral, koncentreret, fantastisk, maskinvask, toiletpapir, hele 40 ruller, bøtter, 2 dages 45 kroner. Tandbørster, tandskyld, tandstikker, tandrens, tænderne fast med stærkdækcreme, fladmoppe, dertil spand, udbryder, fiskekonserves, kastanæster, babytofter, cherrytomater, blommetomater, inderfilier, bøffer af tyksteg, Art Beauty, spray, øjencreme, dagcreme, natcreme, skidecreme, gulerødder, klodtilleri, dyrlæs, fuldfoder, småkager, skærkager, kalkun i terninger, overbesætter topvaks, overbesætter tappes, æblekosmetik, bedre duft. Mormor og pige, tag mig med, tag mig væk, søde mormor, fra dette sted. En engangslejr, et stjerneskud, du er vorten, når engangslejr er gået. Som den varme kakkelovn, den skønne gåsesteg og det store velsignede juletræ. Hun brændte hele engangslejren ned, og lejren lyste en evighed. Mormor havde aldrig før været så smuk, været så nær. Hun løftede pigen op på sin arm, og de fløj i glans og glæde sammen. Så højt, og der var ingen kasser, ingen hunger, ingen angst og ingen masser. Men i krogen ved huset, i den kolde morgenstund, sad den lille pige med et smil om sin mund. Frosset ihjel på årets sidste aften, men med lejderen genvandt hun kraften. De vidste ikke, hvor smukke ting hun havde set. Sammen med sin mor, sådan uforberedt. Sammen med sin mor. Sammen med sin mor, sådan uforberedt.
hele kassen og smiler til massen. Der er tippet på frosne kyllinger. Jeg vil så gerne have, du brænder det længere. Mine damer og herrer, på trommerne. Thomas Præstegård. På keyboard og saxofon. Og EY. Anders Bast. På kontrabassen. På kontrabassen Jens Christian Andersen. Og selvfølgelig på mikrofonen.